Jeppe Tverskov, en lille skadesupdate på dig. Jamen, det går fremad, synes jeg. Jeg er nede her på banen i dag og spiller med i possession for første gang, så det går fremad helt sikkert. Men stadigvæk det her med, at det er uden duelspil. Men det må stadigvæk være rart, at man er en del af omklædningsrummet igen på en lidt anden måde, når man også går ned på træningsbanen med sine kollegaer, ikke? Jo, men helt sikkert. Bare det med at følge med holdet ned, når det er, at de skal træne, det betyder rigtig meget. Jeg har brugt efterhånden 2 måneder deroppe i fitnesslokalet, så det er rart at komme ned nu her og lidt se, hvor den rigtige fodbold skal spilles. Nu er det et knæ, der er tale om. Rent psykologisk. Ligger den lidt i baghovedet, den her? Holder knæet til det her? Ja, det gør det. Og det, jeg synes egentlig også, det der har været det sværeste for mig, fordi jeg synes egentlig næsten kun, jeg har kunnet mærke fremgang lige siden genoptræningen startede, så det handler også om at ligesom kunne mærke, om man ikke forserer for hurtigt i forhold til, om man begynder at lave afleveringer for tidligt osv. Så helt sikkert. Men du har vel også mærket lidt af afsavnen til fodbold, at det virkelig er det her, man vil og brænder for, ikke? Jo, men altså, jeg vil sige, det er en af de sværeste ferier, jeg har haft, fordi at man havde lidt mere lyst til at bare komme ud og spille lige så hurtigt, som man kunne. Så nogle af de andre gange, hvor man har haft rigtig stort behov for ferie, så det har jeg helt sikkert kunne mærke, jo. Måske på træningslejre, det bliver ikke kun ferie, men noget ferie bliver det også. Hvad laver I ved siden af fodbold, når I ikke træner? Jamen, ja, sidste år hyggede vi os i hvert fald rigtig godt. Der blev taget nogle PlayStation med, og så får vi hygget og set nogle film, og jeg tror også, vi har biler igen i år, så det kan være, vi kommer ud og får oplevet lidt af landskabet også. Og du kommer i hvert fald til at arbejde mere med dit knæ også på træningslejren. Hvor langt skal vi hen, før du kan komme ind i det her duelspil? Er det stadigvæk fyseren, der bestemmer lidt det, eller hvad? Jamen det er det. Det er jo dem, der ved bedst, kan man sige. Jeg har selvfølgelig en følelse hver dag, jeg træner, og jeg synes egentlig, at det føles rigtig godt. Og de siger også, at det går rigtig hurtigt fremad nu her på det sidste, så hvem ved?